i denne uge. Det er det, de unge vil have, om man forstår dem. Ja, vi skulle bare have 8-cylindre og en masse hestekræfter og en gammel Jaguar. Jeg er forvirret på et højere plan. Det her, det er en Jaguar E-Pace, som kan køre ud i 50 cm dybt vand, som har firehjulstræk, som grundlæggende kan det samme som en Land Rover. Men hvorfor vil Jaguar bygge biler, som konkurrerer med søstermærket Land Rover? Det er jo ikke fordi, at Jaguar skal til at lave Land Rover. Jaguar vil bare gerne sælge biler. Og den her bilklasse, SUV'erne, crossoverne, det er the shit for tiden. E-Pace er øvrigt baseret på nogenlunde samme teknik som Range Rover Evoque. Konkurrenterne de hedder BMW X1, Volvo XC40 og Audi Q3. Hvordan den kører? Som en Evoque. Og når du kører BMW eller Audi eller Mercedes, så har du en berettiget forventning om, at kabinen er super lækker. Og det har du naturligvis også i en Jaguar. Problemet er bare, at interiøret, instrumenterne, skærmen, infotainmentsystemet ikke altid har stået mål med prisen. Men det gør det nu. Vi har en lækker digital instrumentering, og du har et relativt nyt infotainmentsystem, som både er hurtigt og relativt intuitivt. Og inden du tænker, Jaguar, det er sgu ikke mig, det har jeg ikke råd til, så skal du lige høre efter. Fordi beskatningsprisen, den er 325.000 kroner for en udgave med forhjulstræk og masser af udstyr. Prisen er, at du hverken får 6 eller 8, eller for deres skyld 12-cylindrede motorer. Du får altid 4-cylindrede motorer. De har godt nok helt op til 300 hestekræfter, men de er altid kun 4 cylindre. Og ved du hvorfor? Fordi kunderne er skide ligeglade. De vil meget hellere have 5 USB-stik. Og de tre af dem sidder hernede på bagsædet, der hvor børnene sidder med deres iPads. Det er det, de unge vil have, om man forstår dem. Vi skulle bare have 8-cylindre og en masse hestekræfter og en gammel Jaguar. Kunderne? Ja. Yeah. Det er alle, der ikke har et eller andet hang til gamle Jaguar, der går i stå hele tiden. Og bare vil have en høj bil, som ser godt ud, og kan fragte ungerne hjem til Hellerup på første klasse, uden det koster spidsen af en rumjæger. I næste uge, VV's vanvittige Phaeton. Den fantastiske bil, som ingen gad købe. Den her bil, det er sjældent, at jeg er ude at prøve en brugt bil, hvor jeg faktisk bliver en lille smule fristet. Den er lige så lydløs som en luksusbil fra 2018. Den har 22 motorer, som sidder i klimaanlægget. Og naturligvis så er der et stereoanlæg fra Danske Dynaudio. Få historien på lørdag.